kigger I på? Hå? Fucking møgkøler! Hej, hvor skulle du hen? Hjem. Hvor fanden ligger hjem hen? Ladegårdsparken, mand. Okay. Og pas på om ikke at kaste op, ikke? Kom nu bare kæft og kør, mand. Bartender, stik mig lige en øl, så. Jeg tror, du har fået nok nu. Stik mig nu den øl for helvede. Der er plads her. Hej, 2 øl, tak. Selvfølgelig. Ja, skål i damer. Tak. Skål. Skål. Hej smukke. Er I med jer? Så giver jeg den næste omgang. Fy for helvede, er du klar? Kom, lad os skride. Hey! Vær venlig at forlade baren. Jeg accepterer ikke den slags opførsel. Hvad snakker du om? Ja, nu må du fandme styre dig. Alt du gjorde var at give dem et klap bag, og de kunne lide det. Desværre. Du bliver nødt til at forlade den her bar nu. Og så kan du komme tilbage, når du begynder at opføre dig ordentligt igen. Nej, stop nu, din fucking bag. Så kan du lære det, din gamle nisse! De bølle. Hjælp! Stop! Nej! Stop! Stop! Jeg vil ikke dø! Nej! Hjælp! Nej! Nej, stop! Hjælp! Nej! Ja, så er vi her. Hey, du skal altså ud nu. Hey, kom tilbage med mine penge. Hvor skal du hen? Kan jeg hjælpe dig over på vejen? Det må du gerne, unge mand.